Værsgo. Nå. Hvad synes du så? Har jeg så ikke været lovet? Jo. Ja, det der altså. Opholdsstuen. Pejs. Det er jo helt svite. Ja. Ej, dejligt. Det er altså flot, er det, Allan. Og se, så har jeg fået arrangeret Norge her. Uden for vinduerne. Er det altså smukt. Og så har vi indbygget soveværelse. Og udbygget badeværelse. Hvad er du ked af? Jeg er bare så glad og lykkelig. Nå, det er godt. Tænk, jeg tror, at den her ferie vil give dig en helt ny kone. Hvad var det, du sagde? Holm, jeg fik ikke rigtig fat i navnet på den dame, jeg stod og talte med. Det var trist. Jo, vi er så diskret. Vi siger ikke, hvad fru Bodil Thorsen hedder, vel, far? Nej, og vi siger heller ikke, de bor på nummer 123. Det bløde, blide duebryst. Kalkunens flotte fruebryst. Et lille, lækkert kramsebind. Et smækkert lille lamsebind. En fin og slank og yndig skank. Det er sundhedsmæssigt syndig pjank. En sprød og brun bid ribbensteg. Nej, så generer flippen mig. Men hvad er der til hende for? Et lille stykke inderlår. Hvad med lidt laks i hollandaise? Og rødtun i mayonnaise. Og så måske lidt frugtsalat. Det er ikke muligt. Der er ingen krølfedt. Forstår du, jeg lever efter Dr. Jørgensens system for langrendstræning. Jeg har hørt, han bor her på hotellet. Han kommer nok ned til lunch. Ja, ja, tak for det, tak. Nu skal jeg. Åh, tak for det, tak. Ja.